Hej og velkommen til det her korte program omkring toneinstrumenter fra Rønvig. Jeg hedder Anders og er tandlæge, produktansvarlig og udvalgt de her instrumenter til jer, for jeg tror, I kunne have glæde af dem, når I nu laver jeres retrograd kirurgi. Det er 2 rodstoppere med en forholdsvis lang distance og med en kort arbejdende del, som er bukket henholdsvis 90 grader og nok nærmere 120 den her. Det sikrer, at I kan komme til, og at I kan have et godt indsyn, når I kondenserer jeres MTA op i roden. Begge instrumenter er lavet af slidstærk legering, som er let at gøre rent. Skaftet er lavet af pig, et kompositmateriale, som er meget let og let at gøre rent, slidstærkt, profileret, så det ligger godt i hånden, så I har en god taktil fornemmelse med instrumentet. I kan se instrumenterne på vores hjemmeside, hvor I også kan købe dem. Og så håber jeg, I vil kigge med en anden gang, når jeg har noget andet spændende at præsentere for jer. Hej hej.